Hej. Jeg vil hurtigt vise, hvordan man lige tager en hurtig rensning af mundstykke og ventiler. Det er den lille tur, som jeg plejer at sige. Den store tur, den er lidt mere omfattende. Der skal man have det hele skilt ad og skylle igennem. Men det er den hurtige tur, som man kan, eller jeg vil anbefale, man gør sådan rimelig jævnligt. Så jeg har lidt forskellige her på bordet. Jeg har noget sæbevand, og det er bare almindelig opvaskemiddel og så lunken vand. Man kunne stå hen ved håndvasken men, og gøre det samme, men nu gør jeg det her ved bordet, det er lidt nemmere. Så har jeg nogle vatpinde, det er super praktiske. Jeg har et glas vand, og jeg har lidt olie, jeg har et viskestykke, og jeg har også noget køkkenrulle. Og ja, det er jo, hvad der skal bruges. Det tager ikke så lang tid, så det er noget, man kan gøre rimelig hurtigt. Så vi starter mundstykket, tager mundstykket ud. Ned i sæbevandet. Lige få skyllet det godt. Tag en vatpind. Det er bare lige ind med vatpinden og få renset godt fra den ene ende og ned i den anden ende. Der kan ikke undgå så komme en lille smule skidt, der sætter sig. Så det er altså godt at få det renset ud. Så lige skylle den en enkelt gang mere. Så. Og så gør man det indtil at vatpinden den er ren. Når man bruger den. Så bare lige tørt af her i viskestykket. Og bum, bum, så har vi et rent mundstykke. Det tager ikke særlig lang tid. Næste tur, det er ventilerne. Der er vi her. Og det kan jeg undgå, så der kommer en lille smule skidt i. De tre er forskellige, altså hvordan hullerne de er placeret. Så tag en ventil ad gangen og tager den. Rens den. Jeg skruer den af her. Op med den. Slup til. Og den skal sådan set bare have samme tur ned i sæbevandet. Her der vil jeg så sørge for at få den gnidet godt, så vi virkelig får det hele af. Der kan nemt sidde en lille lag af noget. Vi får gnidet af. Så tager jeg viskestykket, så gør jeg det samme. Virkelig får gnidet ventilen godt. Lige få en finger her ned i hullerne også. Lige få det værste ud. Det er en lille tur, og en lille hurtig tur. Så vi kan godt være grundig nu, når man er i gang. Så vi skylder den lidt igen. Jeg er sikker på at få det hele af. Nu er vi jo i gang, så kan vi godt få så meget af som muligt. Sådan. Og når man synes, jo, nu er den i orden, så skal den tilbage i trompeten, eller i trækpersonen, nej ikke trækpersonen, i tubaen, eller hvad det nu er, der bruger ventiler. Og man kan se her, på den her, der sidder så en lille hak her, og den skulle meget gerne passe hernede i huset, som vi kalder det. Der skulle også sidde et lille hak. Så det er egentlig bare at få ned, og så drejer jeg stille og roligt. Bup, der kunne jeg høre, at det gik den i hak. Man kan også godt mærke det. Man kan også lige hurtigt teste, om der er luft igennem. Ved at lige puste igennem, og det er der. Så det er alting i orden. Men det gør ikke noget, man lige smører den, eller giver et par dråber olie, inden man for at spænde den fast. Og det er bare lige at så dråbe et par dråber, og så virkelig få kørt det rundt og fordelt over det hele. Hvis man ikke lige har en olie ved hånden, jamen så har jeg noget vand her, så bare lige dyppe den. Så gør vi den bare en lille smule våd. På den måde her, og så ned. Find hakket. Det var der. Kan vi lige teste. Jo, der er hul igennem. Så skal vi skrue den her til på. Og der skal man være noget forsigtig. Nogle kan man godt komme til at skrue lidt skævt i. Og så begynder man at bruge kraft. Det må man endelig ikke gøre. Så skruer man den tilbage. Fordi ellers så kan det være, at man ødelægger gevindet hernede. Men altså ned med den. Her. Så har vi også lige en hund, der er nysgerrig her. Kan I høre? Og så kører den der bare ud af. Og det samme gør man ved den næste ventil. Og den sidste ventil. Det tager ikke så lang tid, og når man først har brugt det på gangen, jamen, det tager 3 minutter, så har man ordnet trompeten med den hurtige tur. Trækpersonen, den er lidt anderledes. Igen, nu har jeg bare taget trækket. Her har vi mundstykket. Det renser vi, som vi har gjort lige før, som mundstykket. Det er bare lidt større, så der er lidt mere arbejde ved det. Så tager vi lige hurtigt trækket ud. Her kan man også med fordel bare lige skylle den igennem med noget vand. Jeg trækker her, men det er mest den her, jeg vil gøre noget ved,
selve trækket. Der tager jeg noget køkkenrulle. Jeg lige dyb det ned i sæbevandet. Og så er der ellers med at bruge knofedten. Altså, man skal bruge sine kræfter rigtig godt. Virkelig få gnidet. Det er godt, så man får det værste af. Og rundt og rundt og... Ja. Man må meget gerne bruge sine kræfter på det. Virkelig komme i bund med gulvet. Så kan man også tage viskestykket her. Og få det kørt rigtig godt af. Sådan. Og når man synes, jeps, nu er den i orden. Så kan man lige til hurtigt, hvis man ikke har noget... olie eller til sin træk, så kan man lige tage lidt vand her. Det skader ikke noget. Og så er det ellers på med trækket. Det er et godt trick, det er, at man går ind med 90 grader, og så lige få whippet den ind her. Og den kan godt rille lidt her. På den måde der. Og så er trækket klar. Det tager ikke lang tid, og det er super godt at gøre det, fordi der er ikke noget værre, når der er noget, der sidder fast, og noget, der ikke kører så godt. Og så er det også dejligt at have et rent instrument. Men så er det jeres tur. Held og lykke med det. Og hej.